spørgsmål til hver jer, og så nogle, som I kan svare på fælles. Ja. Hvordan blev I egentlig optaget til klubben Sønderjyske? Jeg spiller hele mit liv, så det er bare taget step for step. Hvad var det? Jeg var lige, jeg tror måske jeg var 18, så fik jeg så at vide, at jeg kunne få en 3-årig kontrakt, og så er jeg op i førsteårstruppen. Så det var sådan, jeg kom herop. Og jeg har spillet i Tyskland, inden jeg kom hertil. Der var jeg i 7 år, og så var det tid til, at jeg skulle vende hjem til Danmark, og så fik jeg muligheden for at komme hertil. Okay. Og hvordan startede jeres karriere? Jeg startede med min far spillede meget fodbold, så det blev jeg grebet af. Så startede jeg også selv, og så har jeg egentlig bare godt kunne lide det siden da. Ja, det er sådan lidt den samme sang her. Det er også, at det ligger meget til familien hjemme også at spille fodbold. Jeg har altid gjort det. Og det har altid været drømmen at blive fodboldspiller. Men jeg har måske ikke altid ligget i kortene. Jeg har ikke altid været det største talent, men er kommet langt i livet. Ja. Og hvad har været jeres største øjeblik i jeres karriere? Så? Det har været landskamp og Superliga-kamp. Ingen tvivl. Ja. Er der noget bestemt? En bestemt landskamp. Det var nok hjemmebane debut mod Sverige. Ja. Og Superliga-kamp debut i Parken. Ja. Jeg synes, det er en af de mest specielle kampe, det var at være en sølv på Brøndby Stadion sidste år. Ja. Det synes jeg, det er en af de mest oplevelsesrige kampe, jeg har fået. At der er jo kommet så mange fans her fra Sønderjyske med derovre. Det er ikke hver dag, man ser det. Så det synes jeg, det er en af mine største oplevelser. Og så, jeg har selvfølgelig oplevet lidt ting i Tyskland, når vi har spillet dernede foran 80.000. Det var også pænt sjovt. Ja. Det var også noget. Super. Og Tommy, hvordan var det var spilstilen anderledes i Tyskland end her i Danmark? Ja, det gik lidt hurtigere, og der var lidt mere løb. Herhjemme der er lidt mere sådan organiseret, hvor man står og spiller bolden meget rundt nede bagved. Det findes ikke rigtigt i Tyskland. Det er bare afsted ud over stepperne, og så det er en lidt anden spilstil, der er dernede. Ja, okay. Og påvirker dig, hvis du bliver du meget genkendt rundt i byen? Og... Ja. Nej. Ja, men nu bor jeg i Aarhus, så det er ikke så tit, jeg render rundt i Haderslev by. Men når man er der, så er der nogle gange nogen, der lige siger noget. Og så vejleder de mere rutinerede spillere, som de unge drenge i klubben, eller er det kun trænerne, der... Også de gamle, vi er nødt til at holde sådan nogen som Hedegaard på rette spor, så sejler han jo rundt. Altså. Så vi prøver det nogle gange i at komme med nogle bevingede ord, men heldigvis, vi er så heldige, at de unge drenge, de er ikke helt dumme, så de kan også klare meget selv, men vi prøver at hjælpe lidt til nogle gange. Ja, godt nok. Og Hedegaard, regner du med at tage til udlandet senere på din karriere, eller? Ja, det håber jeg da på. Ja. Jeg vil også gerne prøve at komme til udlandet, ligesom Tommy har prøvet. Hvornår det ved jeg ikke, men det håber jeg, det sker. Ja. Har det indflydelse på dine venner og familie, at du er blevet professionel? Ja, de er selvfølgelig stolte. Jeg ved ikke, om det har indflydelse. Jeg tror ikke, de behandler mig anderledes, end de har gjort, hvis jeg ikke var det. Nej, okay. Så de er stolte, og de er glade for min vej. Ja. Så det der mål, du scorede i Midtjylland, den der kamp der, hvor du flugtede udefra. Hvordan var det så i de kommende dage? Fik du meget opmærksomhed udefra, eller? Ja, jeg fik lidt mere opmærksomhed, end jeg plejede at få. Ja. Det gjorde jeg. Det var selvfølgelig dejligt. Det var ikke noget, jeg havde prøvet før. Nej. Det er sådan noget, det kommer lidt, og det går lidt her. Ja. Det kan være, at jeg spiller en ringkamp, og så får jeg måske ikke så meget opmærksomhed. Det ved jeg ikke. Nej, okay. Så har vi hørt noget om, at I spiller meget partners. Hvem er bedst til det? Det er mig. Jeg spiller ikke partners, jeg har hørt, at Taske ikke skulle være den bedste. Hedegaard, han har spillet partners nogle gange, vandt jeg. Og han er blevet udelukket, fordi han er for dårlig. Og hvis du går ned og kigger i regnskabet i bogen, så kan I selv gætte, hvem der fører. Og det er mig. Og det er ikke kun fordi det er mig, der står for det. Men du er også den, der spiller mest. Det er heller ikke, nej. Ja, jeg spiller meget. Du spiller også altid mod dem, der ikke er gode. Du spiller mod dem, der lige er startet, som Pierre ikke. Sig det til Pierre. Jeg spiller altid mod Pierre, jeg vinder altid over Pierre. Jeg vinder altid, det ved du også. Lige meget hvem jeg møder. Jeg spiller aldrig med. Jeg har bare hørt, at du skulle være dårligst sammen med Ål. Det er vildt sagt, det der. Det skulle være første division. Det er usagligt.
Alt hvad jeg har sagt positivt om de unge, trækker jeg tilbage. De unge er usaglige. Og spiller I også FIFA en gang imellem? Det spiller vi også nogle gange, Ja. og der er jeg også Ja, der er du også i top 2 den i dårligste. hvert fald. Nej, det er jeg fandme. Der vil sige, der er det mig, Janus og Kløve, der er gode. Nej, du kan sgu da ikke spille FIFA. Det kan jeg sgu da. Fuck nej. Der Spiller er mig, I, Janus og Kløve. spiller I så med jer selv, eller spiller I med de andre hold? Altså, jeg er sindssygt dårlig i FIFA. Altså, Også til FIFA. Og- Han er både nej. dårlig i og til FIFA. i FIFA er jeg rigtig skidt. Så nej, jeg spiller fandme ikke mig selv. Altså nede i omklædningsrummet, der spiller vi bare, hvor vi vælger nogle tilfældige hold. Når man spiller derhjemme, der er det Ultimate Team. Ja. Og der er jeg sgu ikke god nok til at komme på. Nej, okay. Men jeg tror, det var det, vi havde Yes, Det er strengt. nu. Ja. det var stærkt. Super.